Jeg hedder Sanne Vølk, og jeg er ansat på Handelshøjskolen i Aarhus. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan man kan løse kantrutelægningsproblemer. Hvis vi ser på nogle praktiske problemstillinger, så kunne det være indsamling af dagsrenovation. Det vil sige problemstillingen, hvor vi med nogle køretøjer skal have tømt skraldespandene langs med nogle veje, og vi gerne vil have gjort det her billigst muligt, og vi skal sørge for, at der ikke kommer mere renovation i køretøjerne, end der er plads til. Vi kunne også se på en problemstilling som saltning af veje, når det er frostvejr. Igen har vi nogle køretøjer, der skal servicere nogle vejstrækninger, og de her køretøjer har en anden given kapacitet. Det vil sige, at der er grænser for, hvor meget salt eller sand de kan have på deres lad. Igen vil vi gerne have minimeret omkostningerne, og i den her sammenhæng der vil det så svare til, at vi skal have køretøjerne til at køre så lidt som muligt samlet set. Ser vi på sammenhæng mellem de her to problemer, så er det egentlig, at hvis vi laver en matematisk model for problemerne, så er problemerne i bund og grund den samme. Det vil sige, at vi kan formulere problemet matematisk, hvor vi ser på et netværk. Det her netværk det har nogle vejstrækninger, og vejstrækningerne skal serviceres. Hver enkelt lille vejstrækning har så en efterspørgsel, som er givet på forhånd. Det vil sige, at vi ved, hvor meget renovation, der skal samles ind på et stykke vej, eller vi ved, hvor meget salt, der skal spredes på lige netop det her vejstykke. Kanterne, eller vejstykkerne, de skal så serviceres ved hjælp af nogle køretøjer. Og de her køretøjer, de har en eller anden fast kapacitet. Der er en øvre grænse for, hvor meget renovation vi kan have i bilen, eller der er en øvre grænse for, hvor meget salt, der kan være i bilen. Og det betyder så i bund og grund, at der er en grænse for, hvor mange vejstrækninger hver enkelt bil kan servicere. Vores objektivfunktion, eller vores mål for det hele, det vil jo så være at minimere de samlede rutelægningsomkostninger. Det vil sige minimere den samlede strækning, som køretøjerne kører. I praksis, der vil de her problemstillinger meget ofte blive løst ved, at man tager et kort og en stak tusser, og så farver man ellers i et eller andet system, baseret på den erfaring, man har, og ender med, at det ene køretøj skal servicere alle de røde kanter eller veje, det andet køretøj, de blå osv. Så giver man det her kort til en chauffør, som så ud fra sin erfaring beslutter sig for, hvordan han har lyst til at køre rundt og servicere de her veje. For at opnå en bedre løsning, kunne man jo i stedet for at gå ind og bruge noget af teorien fra Operations Research. Man kunne vælge at splitte problemet op i nogle problemer, der var nemmere at løse. Det kunne man for eksempel gøre ved hjælp af Danzig-Wolfe dekomponering, som blev udviklet i løbet af 50'erne og videreudviklet i 90'erne. På den måde kan man opnå, at det man ender med, det er to problemstillinger, som er nemmere at løse. Den ene problemstilling vil så være, at vi skal have genereret nogle ruter for vores køretøjer. Bare et køretøj, en enkelt rute, og ud fra nogle givne omkostninger, som er justeret af computeren, og få valgt den absolut bedste rute lige nu. Det andet problem, det vil så være, når vi har genereret en masse ruter eller søjler til vores problem, og så få valgt lige netop den sammensætning af ruter, som vil være den bedst mulige for flåden, som det ser ud lige nu. På den måde kan man blive ved med at iterere imellem de to problemer, generere nogle nye ruter, udvælge hvad for nogen, der er bedst, og blive ved med det, indtil det ikke vil være attraktivt at generere ruter mere. Det vil være bedre at gøre, fordi hvis man får computeren til at regne og starter ud med en løsning, som for eksempel er genereret med papir og tusser, så vil man hele tiden få noget, som er bedre og bedre og bedre. Og det vil sige, det man ender med, fordi computeren bliver ved med at generere, indtil den ikke kan finde noget, der er bedre, jamen så vil det, man får, være den absolut bedste løsning, som jo aldrig kan være dårligere end det, man startede med. Så ser vi på den teoretiske pæne problemstilling, så er det oplagt, at vi kan gå ind og bruge en Danzig-Wolfe dekomponering til at løse problemet. I praksis der er der selvfølgelig nogle andre ting, man skal tage hensyn til. For eksempel, at man ikke bare kan lave U-vendinger midt ude på små villaveje. Men selvom det er sværere, så kan man stadigvæk gå ind og lave en dekomponering og få problemet løst. Om ikke optimalt, så i hvert fald opnå en væsentlig bedre løsning, end man kan, hvis man bare bruger papir og tusser. Tak fordi I lyttede.